gymnasium, hvor ME4 er i gang med at lave film. Og derfor går vi og filmer de grupper, der er i gang med at lave noget film, for at se lidt, hvad er det egentlig, der sker bag den her film, altså processen, når de laver film. Hvad er det fede ved at lave en film? De der scener, der altid går galt, hvor man glemmer, hvad man skal sige, og... Jeg skal ikke derned. Det er jo dumt. Og man får alle de her grineflip, og man gør alle sådan nogle dumme ting. Ej, det er altså også så dårligt, at jeg ikke kan huske, hvad det er, jeg skal sige. Det er ikke svært. Ej, har du set billederne fra festen i fredags? Ja, for nogle gange har vi lidt problemer med, at vores skuespillere ikke altid kan huske, hvad det er, de skal sige. Så må vi finde blindvinkler af kameraet og skrive manuskriptet ned, så de simpelthen kan læse på tavlen, uden det ses på kameraet. Hvad laver du? Jeg vil lige se den, vi lige har lavet. Jeg ser, jeg synes, at ellers kan du måske filme det for os. Hvad skal vi filme? Ja, jeg kan søge op og se os alle sammen. Vi sidder og snakker til hver vores person, og så sidder Alexander bare i midten og ser trist ud, okay? Jeg ved godt bare, at jeg kan lave en e-væg her, ikke?